TV-avisen God aften og velkommen til 19-nyhederne. Lige her sidder Camilla Nielsen og Therese Lind klar med aftenens TV-avis. I dag skal det handle om begyndelsen på 1. verdenskrig i året 1914. Ja, det hele startede den 20. august 1914, da tyskerne kom til Andenne i Belgien, og her da de kom i sammenstød med de belgiske borgere. Dette sammenstød resulterede i en masse civile drab på både tyskere og belgiere, uden det var nogens ønske. Tyskerne var blot på vej til Frankrig for at bekrige landet, hvor neutrale Belgien blot var en smutvej dertil. Ja, det var nemlig sådan, det var. Vi får her i røret Christine Frederiksen, som er ekspert i tysk krigsføring i 1. verdenskrig. Christine, kan du fortælle mig, hvordan tyskerne oplevede dette sammenstød mellem tyskere og belgiere? Jamen altså, for tyskerne, der var mødet med belgierne i Andenne et forfærdeligt og nødvendigt sammenstød, og det burde egentlig ikke have fundet sted, hvis man spurgte tyskerne på det her tidspunkt. Tyskerne de ville jo blot benytte Belgien som en genvej til Frankrig, og belgierne tog i første omgang også godt imod tyskerne, set fra tysk synspunkt. Men i virkeligheden, der blev tyskerne snydt ind i det her bagangreb. De blev tvunget hen imod en belgisk bro, hvor de blev beskudt af belgiske borgere, og de blev skoldet med kogende vand af belgiske børn. Ja, Christine, i det Belgien på det tidspunkt faktisk forholdt sig neutrale, og England havde beskyttet dem med hjælp af en traktat, var det så ikke noget med, at Tysklands invasion af Belgien var en krigsforbrydelse? Traktaten var som sådan ikke brudt, da tyskerne blot benyttede Belgien som en genvej, og de kom med et fredeligt og venligt sind. Det var belgierne, som startede optøjerne og beskadigede de tyske soldater, og de tvang derfor de her tyske soldater netop til at gøre modangreb for at forsvare sig selv. Tak skal du have, Christine Frederiksen. Vi går nu over til ekspert i belgiske krigsstudier fra 1. verdenskrig. Hej Jasmin, hvilken rolle havde Belgien i denne situation? Jamen, jeg mener naturligvis, at tyskerne de kom og forstyrrede den her neutrale fred i Belgien, der var dengang i 1914. Tyskerne de stormede simpelthen ind i de belgiske folks hjem, og de slog mændene ihjel. De tvang kvinderne til at synge tyske slagsange, og de stjal deres mad. Og desuden der bygger tyskerne en bro over en belgisk flod, som så skulle føre dem videre igennem landet. Og så den her bro, der bandt de belgiske borgere for at sikre, at broen ikke ville blive sprængt. Og det gjorde så, at en masse civile de blev slået ihjel på grund af det her. Altså folk, som bare kæmpede for deres ret til fred og frihed. Og de overlevede belgier, de blev tvunget til at fjerne familiemedlemmernes lig og lig fra medborgere, der var blevet dræbt i den her kamp. Det var bare en forfærdelig massakre. Vil du mene, at tyskerne brød med traktatkontrakten, som sagde, at det var forbudt at gå ind i Belgien, når landet forholdt sig neutralt? Ja, det vil jeg uden tvivl mene. Altså, det var også det, der gjorde, at England de gik ind i 1. verdenskrig. De stod ligesom Tyskland som en kæmpe trussel, ligesom belgierne gjorde, når tyskerne på den her måde bare brød med alliancer. Altså, de var jo nærmest koldblodige morder dengang i Belgien. Tak for din tid, Jasmin Jacobsen, ekspert i belgiske krigsstudier. Der er altså ingen tvivl om, at der er to sider af denne sag dengang i 1914, og det er der tydeligvis stadig den dag i dag. Vi vil nu skifte til en kort vejrudsendelse, og i 21 nyhederne vil vi komme nærmere ind på vigtige begivenheder i 1. verdenskrig. Tak for nu.